Anja, du har simpelthen fået fornøjelsen af at være stadion speaker for en dag. Hvordan kom det i stand? Jamen, det er fordi, jeg er ambassadør, og så er jeg blevet spurgt, om jeg ville det, og det er jo sådan et tilbud, du ikke kan sige nej til. Fordi jeg er fan, og fordi jeg har været fan i vildt mange år, siden 86. Så er vi klar til at få vores hold på banen. Rejs jer op og tag godt imod Byens hold. Nu har du fået din debut som stadionspeaker. Er der noget, som man specielt skal ifølge dig som stadionspeaker? Er der et eller andet, man skal kunne gøre for at være en god stadionspeaker? Jamen altså, i virkeligheden, så er det jo, at man, tror jeg, at man ikke rigtig lægger mærke til det, når man er derude som tilskuer, at det er en del af hele kulissen. Men altså, det man skal, det er jo bare, at man skal sætte os, når vi er derude, klar til at støtte holdet og føre en igennem kampen, men i virkeligheden sådan glide i baggrunden, tror jeg. Men lige det vigtigste er jo, når holdet kommer på banen og ligesom får råbt navnene op og hele det der sus, der er der. Altså, når jeg er ude og se fodbold, så det er det næsten, jeg glæder mig mest til. Ikke? Altså, det der med at komme for sent til en fodboldkamp, kan man ikke, for man skal være der, når spillerne løber på banen og når at der bliver sagt velkommen. Så jeg tænker umiddelbart, at det her det må være en tidlig julegave at få lov til den slags. Det er da mega fedt, altså, og jeg har været ret nervøs, og hvis man lige ser, hvem der sidder her, altså folk har været helt vildt søde til at hjælpe mig til, hvornår skal vi gøre det, og huske at sige efternavnet på Horsens spillerne og sådan nogle ting, men det er fedt, altså. Jeg er virkelig glad for det.